Velkommen til Middelalderlig! Ja, velkommen til Middelalderlig. Men så alligevel ikke helt. Det du skal til at høre er nemlig ikke noget almindeligt afsnit af Middelalderlig, men en slags bonusafsnit. Her i kigger vi tilbage på de første 6 afsnit, som udgav i første sæson, men vi kommer også til at kigge fremad for at diskutere, hvilke emner der skal på skrivebordet i den kommende sæson, som vi vil udgive i 2025. Det her afsnit bliver derfor en del kortere, end de plejer at være. Mit navn er som altid Valdemar, og jeg er jeres faste vært her på Middelalderlig. Hej, jeg hedder Morten. Og jeg hedder Lasse. Podcasten produceres i samarbejde mellem Horsens Middelalderfestival, Aarhus Student Radio og podcast. Udover længden, så må jeg også bagover med lydkvaliteten i dette afsnit. Morten, der er producent og speaker på podcasten, er nemlig i USA igennem hele efteråret, og vi må derfor optage afsnittet over Zoom. Jamen, skal vi starte med at snakke lidt om sæson 1, og kigge tilbage på den, og så kigge tilbage, og så kigge fremad bagefter. I forhold til det feedback, jeg fik på festivalen af folk, jeg mødte, så var, kunne folk især godt lide afsnit 3, 4, 5, som var også det, du sagde, Lasse, med, at temaafsnittene der. Årets tema kunne folk også godt lide, men jeg tror, at der var nogen, der synes, det var sådan lidt mere, det var ikke noget så generelt, eller sådan, det blev for tidsbestemt, eller sådan, det var kun aktuelt i år, så det var spændende nok at høre, men nu må det også især flere af dem, jeg snakkede med på festivalen, det var nogle af musikerne, som havde hørt det, blandt Mia fra Bierlej, havde hørt nogle afsnit, og nogle der fra Moro, og arrangørerne, og alt sådan noget, så de snakkede, ja, afsnit 3, 4, 5, synes de var mest spændende. Man kan sige, det var også det, lytterne selv havde valgt. Så det giver måske også god mening. Ja. Og de ligger også rigtig fint, altså afspilningsmæssigt. Beklædning er lavest af de der tidligere afsnit. Det er jo ikke nogen afsnit, der bliver forældet, kan man sige. No. Og det tror jeg er en rigtig god måde at gøre det fremadrettet også. Altså at tænke, at de afsnit, vi skal lave, det er ikke nogen, hvor at helst ikke så mange afsnit, hvor at det er kun lige nu her, det er interessant at høre. Mm. Fordi jeg tror, det er en podcast, der du kan høre det om 5 år. Og så er det stadig så interessant, det indhold, vi har. Det er der jo mange podcasts, hvor det netop bliver ret hurtigt forældet. Men på grund af de temaer, vi har valgt og sådan noget, så tror jeg, det er noget, der kommer til at være interessant i lang tid. Jeg synes, vi nåede rigtig godt omkring nogle af de centrale dele ved at være middelalder-reenactor. Og omkring det at arbejde med middelalder-reenactment. Altså både generelt, og så ikke mindst på Horsens Middelalderfestival selvfølgelig. Og som du også siger, Valdemar, så de her afsnit, hvor det handler om middelalder reenactment generelt, er nemlig nogen, der sådan vil blive ved med at være aktuelle i et andet omfang end for eksempel det sidste afsnit, der som jo beskæftiger sig med det specifikke tema, der er det specifikke år. Men jeg synes samtidig egentlig også, at afsnit 6 også var en god indgangsvinkel for os til at få fat i nogle formidlere på festivalen, og også nogen, der kommer og optræder på festivalen. Ja. Så jeg synes egentlig også, vi fik brugt det ret godt til også at få belyst nogle af de områder. Jeg fik også det feedback af folk, jeg mødte i aktørområdet på festivalen, at folk var rigtig begejstrede for, at vi både havde det akademiske og reenactorerne eller formidlerne selv med, at det havde de ikke oplevet før, at det blev præsenteret side om side på den måde. Det var der en, der sagde til mig, det var meget unikt, synes hun, i en podcast. Hun havde slet ikke oplevet det før. Så det tænker jeg er rigtig godt, at vi har gjort det på den måde, at det skiller sig ud lidt. Så jeg synes egentlig alt i alt her i sæson 1, at vi er lykkes godt med at forklare og også invitere til refleksion over nogle af de udfordringer, som arrangørerne på sådan en middelalderfestival står med.
Og så samtidig så har vi jo så også talt med nogle folk, der er personligt engageret i reenactment, og fået italesat nogle ting, som også er interessant for folk, der beskæftiger sig med sådan noget middelalder-reenactment. Og også som de gør det på forskellige niveauer, altså nu tænker jeg i forhold til autenticitet og i forhold til, hvad autentisk det skal være, og der er mange forskellige holdninger til det. Men det kunne være ret interessant sådan for os videre fremover at reflektere over, hvordan vi i nogle afsnit kan snakke om nogle emner og få nogle temaer på banen omkring middelalderisme, som også kan favne mere bredt, og som en bredere målgruppe også sådan umiddelbart kan se noget interesse i, fordi altså det her middelalder-reenactment er ret spændende, men det er jo også sådan relativt, altså niche-genre, altså der er jo ret mange, der sådan, hvor det er lidt fjernt for dem, og hvor ja, det ikke lige er noget, de sådan selv har beskæftiget sig med, eller er nødvendigvis interesseret i at prøve kræfter med. Ja. Jeg tror også bare, at det bliver for generelt. Altså det skal heller ikke blive så folk, der går op i det, ikke gider at lytte til det, hvis det ligesom bliver for lavpraktisk. Så det skal være en meget fin balancegang, tror jeg. Fordi hvis de stadig er vores primære målgruppe, så hjælper det jo heller ikke at sige, nu går vi efter en anden målgruppe. Fordi så det har vi slet ikke en lytterbase til, hvis vi har en lytterbase. Men ja. Men altså Men enigt, det er ikke fordi, man ikke kan, som du siger, prøve at favne lidt bredere. Men jeg tror også bare, man skal passe på, at man ikke helt skifter format. helt sikkert, altså man skal også passe på, at man ikke kommer til at prøve at favne så bredt, at man faktisk ikke har en målgruppe. Fordi man kan ikke bare, altså sådan, det plejer ikke at fungere så godt, hvis man bare siger, jamen alle er vores målgruppe. Altså det er en god idé at have sådan en sådan, ja, et rimelig klart billede af, hvem det er, man prøver at nå ud til, og hvordan man gerne vil det. Så det er jeg også helt enig i. Men jeg tænkte bare over, at man da godt kunne prøve at reflektere lidt over det. Og jeg tænkte også over, at kunne jo godt, nu, og heller ikke nødvendigvis for meget, og nu vil jeg også høre, hvad I siger, men sådan, at vi også kunne prøve i sæson 2 at eksperimentere lidt mere, og måske lave nogle afsnit, hvor vi prøver lidt nogle andre ting af. Altså bare for at se, om det fungerer. Men også uden sådan helt at forlade vores rødder. Jeg havde også tænkt på at lave et par afstikkere, måske i sæson 2. Jeg tænkte, at vi hver kunne tage en, hvis folk har lyst til det, med hvad vi synes, der var rigtig godt, og hvad vi godt kunne tænke os, måske hvis man vil udfordre sig selv, eller hvad man gerne vil gøre mere om i sæson 2. Og så kunne vi springe over til sæson 2, hvis det lyder Sagtens. okay. Sagtens. Jeg kan sagtens starte, hvis I lige vil have et øjeblik til at tænke. Jeg ved ikke, om det var nemlig noget af det, jeg skrev ned, så det ved jeg ikke. Skal jeg bare starte? Det må du bare gerne. Jeg synes, det var rigtig fedt, både sammen med lytterne og selv at lære lidt om middelalderisme og reenactment og sådan noget, fordi det var jo ikke, i hvert fald, Valdemar, du vidste en del om middelalderisme, hvor vi bare læser nok lidt mere lært fra bunden, så det synes jeg var rigtig fedt, og det tænker jeg også, at det nemt kan fortsætte, at man ligesom lærer mere. Men jeg synes også nok lidt ligesom lytterne, at især de der temaafsnit var vildt fede, og så ligesom dykke ned i et emne og prøve at lave research, og jeg tror nok, at vi sådan måske skal overveje, hvor meget og hvor lidt research vi laver. Noget af dem, der synes jeg, vi lavede meget, og noget af dem, der var det svært at lave det, så det er måske noget, vi skal tænke over. Og ellers tænker jeg også, at det måske, hvis jeg sådan skal sige noget personligt, jeg godt kunne tænke mig måske at udfordre mig selv mere med, så er det enten, hvis det giver mening i formatet, at lave mere voiceover, for det synes jeg var ret fedt, men ellers også eventuelt måske at komme, prøve at lave et interview eller noget. Måske, jeg ved det ikke, jeg synes egentlig, I gør det ret godt, så jeg ved ikke, om det er på den måde, fordi jeg har behovet, men jeg kunne måske også godt tænke mig at udfordre mig selv lidt på et eller andet, der selvfølgelig skal passe ind i formatet. Jeg synes, det gik rigtig godt, og jeg synes også, det var spændende. Det bliver meget rart, at der ikke er sådan en eksamens-deadline til næste sæson. Men ellers synes jeg, det er bare fedt. Og så kunne jeg virkelig godt tænke mig at lave et mad- og drikke-afsnit. Jeg synes helt sikkert, at du skal være til at lave et interview i sæson 2, og vi kan jo sagtens lege lidt rundt med rollerne, Ja. af hvem der står for hvad. Jeg tror, i forhold til noget, jeg har været glad for, jeg synes, narrativt, synes jeg, det har været fedt at lege med lidt nogle fiktionskoder og nogle virkemidler, mens stadig holde det fagligt. Og jeg synes ikke, vi har overgjort det overhovedet. Så der synes jeg, vi har ramt en ret god balance med det. Så tror jeg godt, jeg kunne tænke mig i forhold til at udfordre. Jeg tror, det kunne være sjovt at lave et afsnit om noget, hvor der er lidt mere kant på. Jeg havde lidt tænkt på, om vi skulle lave noget om middelalderisme og politik, altså hvordan middelalderisme har været brugt politisk set. For eksempel vikinger som politisk symbol, eller sådan noget i den stil. Der er også hele den der John F. Kennedy Kong Arthur ting, hvor han er blevet sammenlignet med Kong Arthur, og hans administration er blevet kaldt for Camelot, og der er selvfølgelig sådan nogle nazister og sådan noget, der er glade for det, men du kan finde det alle mulige steder, hvor middelalderisme bliver brugt på en eller anden måde til noget politisk. Jeg tror, det er en rigtig spændende podcast, vi lavede første sæson.
Det er ikke en, hvor jeg tror ikke, den udfordrer lytteren så meget. Og jeg tror, det kunne være sjovt at prøve at lave lidt mere med noget kant på. Fordi det er også en vigtig del af middelalderisme. Det er ikke kun det hyggelige. Altså det, jeg også synes fungerede godt, jeg kom også lidt ind på det før, men jeg synes egentlig bare, at vi havde en rigtig god rød tråd igennem sæson 1. Vi havde nogle ting, vi gerne vil, nogle budskaber, vi gerne vil ud med, nogle ting, vi gerne vil sætte fokus på. Og det synes jeg, vi egentlig fik lagt godt an der i de første afsnit. Meget omkring af middelalderisme, men også middelalderisme ja, som i form af middelalder-reenactment. Både for reenacterne selv og arrangørerne af de her festivaler, altså Horsens Middelalderfestival, og nogle af de udfordringer, de står med overvejelser i forhold til det autentiske udtryk. Og så synes jeg egentlig bare, at vi fik lagt det ret godt an, og ligesom blev ved med at trække på det så i de senere temaafsnit på en god måde. Og så synes jeg også, at det har fungeret rigtig godt med at finde gæster. Altså det er nogle gode gæster, vi har haft med. Og så sådan, ja, i forhold til det fremadrettede. Jeg synes, vi har kørt meget efter en fast struktur her, og det har egentlig også fungeret okay. Men altså, jeg synes, det kunne være fedt at prøve at lege lidt mere med strukturen og formen og prøve nogle forskellige ting af. Og jeg er også trække lidt væk fra reenactment. Altså også som du for eksempel foreslår, Valdemar, med politik, det lyder mega spændende. Altså jeg har også tænkt sådan noget med at dykke lidt ned i noget populærkultur. Altså hvordan vi kan se middelalderisme der, og inspiration fra middelalderen, og ja, både i film og spil, og måske litteratur, og man kunne også kigge på hele altså fantasy som en genre, synes jeg også kunne være ret sjovt. Og så også i forhold til mad og drikke, som du snakkede om, Morten. Altså sådan, jeg tænker egentlig, man kunne lave flere afsnit med mad og drikke, der måske handler om nogle forskellige elementer, ja, forskellige madvarer og drikkevarer, som man stadig indtager i dag, som man også indtog i middelalderen, og ligesom prøver at drage nogle paralleller der og diskutere det. Det synes jeg kunne være ret spændende. Jeg tror også mest det der, jeg sådan tænker, det kunne være fedt at udfordre mig selv. Det er ved at prøve nogle ting af, nogle ting jeg ikke har prøvet før, og se om det virker. Altså, og jeg synes egentlig også, at det har været okay for mig, at der har været lidt varierende længde på nogle af afsnittene, fordi nogle emner og temaer er der bare rigtig meget at sige om, og især hvis man får en, der er en masse gode gæster, der gerne vil ind og snakke, så er det også bare lidt svært at begrænse længden, hvis man har mange forskellige emner, som det jo for eksempel var tilfældet med musikafsnittet. Så, men samtidig så synes jeg også egentlig, at man også kan lave nogle afsnit, hvor at man måske ikke engang behøver at have helt lige så mange gæster inde, fordi at formatet så bare er lidt anderledes. Men igen, det er jo noget, vi sådan kan snakke om løbende og sådan noget. Men jeg er i hvert fald ret åben for at prøve lidt af. Skal vi tage sæson 2 så, Jamen som lad du os det. sagde? Jeg har skrevet et par idéer til afsnittet ned. Og det er ikke, fordi vi behøver at lægge os 100% fast nu. Og jeg har skrevet mange idéer ned, og vi behøver slet ikke bruge alle dem, jeg har. Og I skal endelig også bare komme med nogle idéer, tænker jeg. Men det kan være, at vi først lige skal blive enige om, hvor mange afsnit vi overhovedet skal have i sæson 2. Fordi skal det være længere? Skal det være samme længde? Jeg havde leget lidt med ideen om at lave 8, og gøre det lidt mere, øge ambitionsniveauet lidt. Jeg regner lidt med, at bare skulle være på dagpenge hele foråret. Fordi altså, jeg håber på at finde noget arbejde, men det kan godt forstå, at der lige går lidt tid. Så jeg kommer nok til at have relativt god tid til at ligge i det. Vi kan sagtens sætte ambitionen efter det, men vi har jo speciale, så vi må se, om vi synes overskuddet er. Det er helt fair. Altså jeg vil også sige, vi kan godt sådan have et nogenlunde estimat, men så kan det jo måske være, at det ikke lykkes. Det kan også være, at vi lige pludselig bare har lyst til at lave mere, Ja. fordi vi har tiden til det. Eller... Men jeg tror da også, at omkring 8 er et fint estimat. Altså, vi kommer jo så også, hvis vi allerede begynder lidt på det i starten af det nye år, så er der jo også længere tid, væsentligt længere tid, end vi har haft til at producere afsnittene her i sæson 1. Så kunne man jo eventuelt starte med de ting, der er lidt mere ikke som middelalderfestivalrelateret, og så når man kommer tættere på middelalderfestivalsæson og middelaldermarkedssæson, lægge nogle flere afsnit der ligger op af det. Men Ja. skal vi sige, vi håber på, i stedet mellem 6 og 8, eventuelt. Jo, men jeg synes, det er fint nok at sætte et på 8, og så har vi noget at stræbe efter det, fordi det kan være det. Så det synes jeg da bare, vi skal gå efter, og så kan vi, der er jo ikke andre end os selv, der er boss, så. Nej, præcis. Der er jo ikke nogen, der bliver sure, hvis vi så kun laver 5.
Eller hvis vi laver 10. Nej. Heller ikke det. Jeg havde også lidt leget med ideen om at lave et juleafsnit. Det var jeg. Og det kunne være sjovt. Og der havde jeg faktisk tænkt at lave et afsnit om jød her til jul. Fordi jeg har gået og tænkt rigtig meget på, mjød er sådan noget, når man er på middelalderfestival, det er overalt. Og der bliver drukket så meget af det, der bliver solgt så meget af det. Og der er den her fortælling om, at det er det her, man bare drak hele tiden i middelalderen. Og det er virkelig bare sådan et produkt. Det er virkelig et område, hvor der er noget kommerciel middelalderisme. Men om mjød fandtes jo i middelalderen. Men jeg tror, det er overrepræsenteret på middelalderfestivaler i forhold til, hvad der rent faktisk fyldt i meget middelalderen. Altså, det fylder meget mere end øl gør på middelalderfestivaler. Altså, stadig gør det til et hyggeligt afsnit, men også forholde sig lidt kritisk til den fortælling, som mange af sælgerne, de har. Fordi de har sådan en sælgersmøger, som de bare kører om, at det her, det er en opskrift fra 1200 og bla bla bla. Og jeg fandt også for nylig ud af, at rigtig mange af de sælgere, der er i Danmark, de producerer det ikke selv. De køber fra Tyskland og putter det på deres egen flasker. Okay. Og det er de samme producenter i Tyskland. Nogle kæmpe producenter i Tyskland, og så er det bare nogle i Danmark, der køber, der bestiller, vi vil gerne have en, der smager det her, vi vil gerne have en, der smager det her, og så putter de på deres egen flasker. Interessant. Så der er både noget der i at sige, okay, hvilken rolle spiller mjød rent faktisk i middelalderen, hvis vi kan finde historikere, der har specialiseret sig i det, eller skrevet lidt om det. Og så prægt lidt til den fortælling, der måske er. Skal vi så snakke om idéer til afsnit af sæson 2? Jeg har skrevet en arbejdstitel her, i hvilket vi lærer middelalderens afslutning og dens opfindelse. Så jeg har et afsnit, der handler om, hvordan slutter middelalderen? Hvorfor har vi besluttet, at middelalderen slutter der? Og hvordan bliver middelalderen opfattet kort tid efter? Altså det her med i renæssancen, så ser man det som den her mørke tid, og i det, når middelalderen, der bliver op, altså, der opstår her. Det er lidt ude i det mere teoretiske, og lidt eller det der middelalderiske afsnit, men mere forankret i selve middelalderen, fordi vi er 1500 til 1600 i det, altså sådan, så kan man også lægge lidt om det her med periodebetegnelser, og hvordan går man til som historiker og laver periodebetegnelser? Er der nogen, der er uenige i periodebetegnelser og sådan noget? Jeg har tænkt, Det det kunne synes jeg faktisk. eventuelt være en stærk start til sæson 2. Så havde jeg tænkt, måske et afsnit, det er meget niche. Nu har vi lavet et af musik. Hvad med et afsnit bare om drejeliger? Fordi det ser man lidt, det bliver brugt meget middelaldermusik, men den har også historie uden for middelalderen. Måske ikke verdens længste afsnit, men det kunne være lidt sjovt, lidt niche afsnit. Så havde jeg tænkt noget med middelalderisme og den historiske roman, eller middelalderisme og fantasy fiktion. Jeg havde også tænkt måske middelalderisme og metalmusik, fordi det er jo også en stor fænomen. Og så havde jeg tænkt middelalderisme til børn, kunne man også snakke om. Altså med Lego og børnebøger og ja, og så havde jeg tænkt den der politisk middelalderisme. Jeg har allerede nævnt mad og drikke. Jeg godt kunne, og det er jo så også cool. Jeg har tænkt lidt mere på, at det kunne være meget fedt at komme til at prøve at snakke med en anden festival, eller nogen, der har været på en anden festival, for at høre et andet perspektiv. Ikke for at sammenligne god og dårligt, men mere for at høre, hvordan gør de det, og hvad er anderledes? Hvad, altså, måske eventuelt tage fat i nogle af de aktører, vi har, der også tager til et andet middelalder festival, og så ligesom prøve at, bare for at høre et andet perspektiv. Så kunne jeg måske også godt tænke mig, at det er nok lidt i stil med drejeligeren måske, for det virkede som om, der var meget interesse for det her med håndværk, og vi måske kunne se, om vi kunne lave temaafsnit om enten metalarbejde eller træarbejde eller et eller andet, hvor vi ligesom dykker meget ned i et specifikt erhverv. Og det behøver ikke være mere end et, men det tænkte jeg bare, det virkede som om, der var meget interesse for det. Så har jeg også tænkt lidt over så film. Altså sådan et mere udbredt populærkultur, film, altså eventuelt spil, altså computerspil, PlayStation-spil, hvad ved jeg. Altså der synes jeg også, det kunne være ret interessant at se på det, hvordan det bliver brugt, og hvad det er ved det inden for de områder, der lader til at fascinere og drage folk til det. Og der tænker jeg jo også, at man også åbner op
for en anden målgruppe, tror jeg også lidt det, jeg har tænkt ved det. Cool, cool. Godt. Det synes jeg egentlig, vi kom godt omkring det hele. Det synes jeg også. Og jeg synes bare, vi skal være glade og tilfredse med det, vi har lavet med sæson 1. Nu ligger det altså op til jer lytter at afgøre, hvad der skal ske i sæson 2 af Middelalderligt, som udkommer næste år. Hvis I synes, at der er en særlig god idé blandt dem, vi har diskuteret her, som I gerne vil høre et afsnit om, så lad os det endelig vide. I kan både kommentere på et af vores Facebook- eller Instagram-opslag, eller sende os en mail på middelalderligt@aasr.dk. I skal også være meget velkommen til at foreslå et helt andet tema end dem, som vi her har diskuteret. Næste gang vil du så vide, bliver til december, i det vi udgiver et særligt juleafsnit til den tid omhandlende mjød. Og så er der kun tilbage at sige tak for denne gang, og som altid tak til Moro Middelaldermusik, der har lavet vores jingle, og kunstneren Cecilia, der har tegnet vores logo. Middelalderligt produceres af Valdemar Lenshov, Lasse Holmelund og Morten Ring Jørgensen.